Hej. I den her video vil jeg lave en variant af moussaka. Vi starter med at få lavet kartoffelmos, og der kan du følge en af de to link her, hvis du ikke ved, hvordan du skal lave det. Ellers så skal vi have ordnet vores aubergine, og der skal jeg lige toppen af. Hvis der er urenheder, så skal de også lige enten vaskes væk eller skæres væk. Så kan man starte med at skære sådan en skive her i, og lægge den op på den. Så ligger den sådan forholdsvis stabilt, og så skal vi bare have skåret det i skiver af 1 cm tykkelse cirka. Så lægger vi det op i et fad, hvor der lige er salt i bunden, så de får salt på begge sider. Det er fordi, vi skal have trukket væsken ud af dem, så de ikke suger så meget olie, når vi skal have dem stegt. Her får de lov til at ligge i 20 minutter og en halv time, med rimelig meget salt på. Så skal det børstes af. Hvis det er, så kan man godt skylle det af, men det er bedst, hvis du bare tørrer det af, så vi ikke får noget væske på. Og du må godt være lidt grundig, ellers så kan moussakaen godt blive alt for salt. Så skal vi have olie på en pande og lige varme det op. Så skal vi have stegt alle auberginskiverne. Og de skal bare have god varme. De kan godt holde til det. Man kan lige løfte op i dem en gang imellem for at se, om de har fået nok. Men når de er gyldne eller lidt mere end gyldne, så er det bare at få dem vendt. Og når du har stegt dem alle sammen, så bruger vi bare den samme pande til at få stegt kødet på. Det kan godt være, at der skal en lille smule mere olie på. Og så er det bare at få det stegt brunt over det hele. Når det er sket, så kommer vi grøntsagerne i. Det er bare løg, hvidløg og gulerod. Og en lille smule soltørret tomat. Så får det lov til at stege med i cirka 4 minutter. Der kommer også lige lidt tomatpuré. Her kan du også komme alle mulige krydderi, det er kun din egen smag, der sætter begrænsninger der. Når det er smagt til, så stiller vi det til siden, og så skal vi have lavet selve moussakaen. Og det gør vi ved at lægge aubergineskiver i bunden af fadet, men husk ikke at bruge dem alle sammen, da vi skal have nogen til det næste lag også. Derefter så fylder vi kartoffelmos på og smører det ud i et jævnt lag. Ovenpå det kommer vi et kødlag. Og ovenpå det igen et lag med aubergineskiver. Så kan du komme det sidste kød på. Til den øverste del bruger jeg det sidste kartoffelmos, og der kommer jeg noget couscous i, lige for det rørt ud i, så det er jævnt fordelt. Og derefter så kommer jeg noget revet ost i, og det skal også bare røres rundt, så det bliver jævnt fordelt. Og så er der egentlig bare tilbage at få det smurt ud over toppen. Sørg for ikke at smøre for hårdt, så kødet det bliver revet rundt. Og når du har fået det smurt ud, så skal det ind i en forvarmet ovn ved ca. 200 grader. Og så skal det bare gratineres. Det hele er jo sådan i hvert fald lunt, så den skal ikke have så længe i ovnen. Her snakker vi måske om 10 minutter. Og så er det bare ud med den, og så er den klar til at servere. Jeg håber, du kunne lide videoen. Hvis du gerne vil se flere, så kan du gå ind på justcook.tv eller følge mig på Facebook eller YouTube. Så kan du nemt følge med i, hvornår der kommer nye videoer op.